Inden den her video lige starter, så vil jeg altså lige hoppe ind her og sige, at den er præsenteret og betalt af Panserglas. Jeg kommer med en rabatkode senere i videoen, og så er de altså også linket nede i beskrivelsesboksen. Men lad os egentlig bare komme i gang med videoen. Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Klokken den er 9:08 om morgenen, og jeg skal egentlig til at lave lidt morgenmad og en kaffe. Vi har været oppe siden klokken 7:30-8-agtig. Og i dag der skal vi altså til kraniosakralterapi med Alma. Jeg synes nemlig, at hun har haft sådan lidt spændinger her på det seneste, eller hun er sådan lidt skævagtig. Hun kigger i hvert fald meget sådan kun til den ene side, så det skal vi i hvert fald lige have tjekket, om der er noget, om hun har noget i klemme eller et eller andet. Det er i hvert fald meget rart lige at være på den sikre side, i stedet for bare at lade det være. Så der skal vi altså afsted lige her om en lille halv times tid. Vi er derfor lidt travlt. Jeg troede lige, der var en time til, men jeg kan da godt se, at tiden den går bare stærkt. Jeg har nemlig lige været ude og gøre mig lidt klar. Jeg vil egentlig bare tage lidt creme i hovedet, men så endte jeg så med at gøre mig helt færdig. Men nu vil jeg altså lige få lavet mig en lille kop kaffe. Det er en ret stor kop, så en stor kop kaffe. Og så skal vi spise noget morgenmad og ud af døren. Så det vil jeg altså få sat i sving nu. Godmorgen, har du fået hikke? Ja, så er min morgenmad altså serveret, og Simon han er lige ved at være færdig i bad nu her. Og så skal vi altså til at have lidt tøj på hende her. Vi kørte lige lidt hud mod hud her til morgen, så det er altså derfor, hun ikke lige har sit nattøj på mere. Hvad sket? Er du glad i dag? Er du glad i dag? Du er så glad. Så kom vi altså ud i bilen og er afsted. Det er heldigvis ikke den længste køretur, vi skal på. Det er heller ikke i så god tid. Jeg har aldrig været god til at komme til tiden. Virkelig noget, jeg skal arbejde på, men det er simpelthen ikke blevet nemmere med en baby, vil jeg sige. Men nu er vi i hvert fald på vej, og så glæder jeg mig bare til, at hun lige bliver kigget lidt på og rettet forhåbentlig. Goddag. Hvordan går det? Du ligger bare her og sover, hva'? Det troede lige med mig, der ser bare på så kort tid, ikke? Det er en måned siden, vi var her. Ja, og lige pludselig så flytter det hjemmefra. Jeg siger det bare. Vi vil faktisk ikke. Nu kigger vi bare sådan lidt mærkeligt skråt på far. Ja. Vi er kommet hjem igen, og jeg har lige lagt Alma ind til at sove en lur. Og Simon han er kørt afsted efter nogle pakker, der ligger lidt rundt omkring. Jeg går faktisk også og venter på 2 pakker, der skal leveres herhjem. Der kommer både ind i løbet af dagen, og så har jeg prøvet sådan noget nyt, noget der hedder Botbee, tror jeg. Også noget leveringshalløj, som kommer i aften mellem kl. 18 og 22. Så det er jeg lidt spændt på. Men indtil da, at Simon han kommer hjem, så tænker jeg lige, at jeg vil sætte mig og få redigeret lidt video. Jeg har nemlig virkelig mange videoer, jeg skal have redigeret. Så det vil jeg altså gøre, og så når Simon han kommer med pakkerne, så er det altså tid til en lille unboxing, tænker jeg. Så har jeg altså lige placeret mig her og har en masse pakker her ved siden af mig. Simon han har virkelig været på rundtur og hentet en del. I står også lige nu ovenpå et par pakker, men som altså skal bruges til noget kampagne. Så dem kan jeg altså ikke lige vise jer her. Her en anden dag, der bestilte jeg altså et par ting til Alma. Jeg synes nemlig så småt godt, at hun kan bruge lidt sådan aktiveringslegetøj. Nu er hun jo kun lige 5 uger, men hun begynder at være mere opmærksom, så jeg har altså bestilt sådan et aktivitetsstativ. Så det er jeg lidt spændt på, og så har jeg også bestilt et par andre små ting. Men først, der tænker jeg altså, at vi skal åbne den her pakke. Pakken her, den er fra Panserglas. Jeg har jo nemlig samarbejdet med Panserglas i lang tid efterhånden, og I ser stadigvæk ud til at være glad for mit samarbejde med dem, nu hvor jeg ligesom har en rabatkode til jer, og rabatkoden den gælder altså stadigvæk. I kan spare 25% på alt inde på deres hjemmeside, og så får I altså også fri fragt derinde, og I bruger bare koden, der hedder PZLouiseM25, og det er selvfølgelig også linket nede i beskrivelsesboksen til jer. Men lad os få åbnet kassen her. Der ligger altså lige lidt forskellige goodies hernede. Først og fremmest så ligger der altså de her 2. Jeg har nemlig fået mig et Apple Watch, så der skulle jeg altså simpelthen lige have bestilt et par panserglas til det. Det ene panserglas her, det er egentlig bare sådan et, sådan man sætter henover, ligesom på en telefon. Men det andet her, det er altså sådan et, der går sådan rundt om. Det håber jeg lidt, I kan fornemme. Så det er ligesom sådan et, man sætter på. Så er mega smart, og også virkelig rart lige at kunne beskytte det. Ellers så er der altså de her mega gode kabler. Det er 2 meter langt, så det har altså lidt ekstra længde på, og det er bare sindssygt smart, hvis man sidder i sofaen eller ligger inde i sengen og vil bruge sin telefon, mens den oplader. Jeg har i hvert fald selv oplevet mange gange, at ledningen ikke har været lang nok sådan til der, hvor man ligger. Men det her, det er 2 meter, og så er det sådan noget stof, så den knækker altså ikke, hvilket også er virkelig
virkelig rart og mega genialt. En anden lille ting, de har sendt med, det er altså den her. Det er sådan et panserglas til ens kamera faktisk, hvis man har en iPhone 13. Virkelig smart, fordi det altså ikke går ind og ødelægger kvaliteten. Så kan man altså bare lige smække det her på, og lige nu der er det udsolgt, men det er på lager igen fra på onsdag den 11. Så der kan I altså købe det, og jeg skal nok lige prøve at huske at give jer en heads up inde på min Instagram, når det er på lager igen. Det er i hvert fald også lige værd at tjekke ud. Ellers så forhandler Panserglas jo de her virkelig gode panserglas, og de har altså også covers til telefonen. De har til alle mulige forskellige slags telefoner, så ikke kun iPhone. Og det har altid været mine go-to panserglas i hvert fald. De har alle mulige forskellige slags panserglas derinde, og så har de altså også dem her med den her lille cam slider. Så kan man altså slide den her lille dims over frontkameraet, så der ikke er nogen, der kan følge med. Jeg synes altid, det lyder så creepy, når jeg siger det, men man ved jo aldrig. Og så har de altså stadigvæk nogle af dem her, hvor det er en sådan lille Swarovski-sten, man slider henover i stedet. Det er sådan lidt mere feminint, og altså også det, jeg selv har på min telefon lige her. Nu kan I lige prøve at se her. Lige nu der er den så slidet hen over kameraet, men så tager man den altså bare til siden, og så kan man se igen. Så det er virkelig smart og mega nemt at bruge, og noget jeg selv er virkelig glad for. Så inde på Panserglas hjemmeside, der bruger jeg altså bare koden, der hedder PZLouiseM25, og så sparer I 25% på det hele, og I får altså også fri fragt derinde, så der er næsten ikke nogen undskyldninger. Vi alle ved jo, hvor vigtigt det er at have et panserglas på sin telefon. Det er i hvert fald virkelig nederen at skulle til at betale for at få skiftet skærm og så videre. Så det er linket nede i beskrivelsesboksen, og der står koden også. Så til den næste pakke, og jeg tænker lidt, vi prøver at åbne den store her. Jeg er lidt spændt på, om det er alt, der er med i den. Jeg bestilte nemlig inden for Cool Shop, og der stod, at ordren var delt op i flere forskellige. Jeg har dog fået 2 pakker fra dem, men jeg ved ikke, om der mangler noget stadigvæk. Så nu åbner vi og ser, om jeg har fået hele min bestilling, eller om der stadigvæk mangler at komme en pakke. Men der burde ligge et aktivitetsstativ i her, tænker jeg. I hvert fald størrelsen af pakken her taget i betragtning. Så håber jeg bare, at resten af tingene også ligger hernede. Okay, det er ikke et aktivitetsstativ. Det er simpelthen noget andet, det her. Jeg har nemlig bestilt sådan noget hæsligt børnelegetøj. Det er virkelig ikke særlig pænt. Det er endda nogle af de heldige farver, tror jeg. Men det her, det er sådan en lille musikuro. Der kan man bare se, hvad jeg bestiller fremover nu. Det er virkelig noget helt andet nu. Jeg har hørt, at de skulle være virkelig smarte og mega gode. Så kan man ligesom spænde den fast her på noget, og så svinger den ligesom rundt, og så kan baby ligge og kigge på dem her og lytte til musik. Så den er altså godt nok spændt på at prøve at bruge. Okay, virkelig smart, at man faktisk kan pille den her sådan af slangen, og så sætte den på autostolen for eksempel. Og så er der en lille natlampe i, og det er virkelig gennemført det her. Den glæder jeg mig til Alma, hun lige skal prøve at bruge og se, om hun er interesseret i den. Og så det andet, der ligger hernede, det er en lille legetøjsdims. Det er simpelthen noget af det helt gode fra Lamaze. Jeg bestilte den her lille svanedims, fordi jeg jo som sagt også har bestilt et aktivitetsstativ, som jeg ikke har fået nu, kan jeg se. Men der tænker jeg lige at hænge den her op i. Så den har jeg også bestilt. Sådan noget her, det er mega dyrt. Jeg har givet 130 kroner for den her lille dims, og hvis man skal sådan have flere hængende, så kan I godt høre, at det løber lidt op. Det var det, der var i den store pakke, og så nu til den her pakke. Det er ikke noget til baby, kan jeg godt afsløre. Det er faktisk noget sådan til mig selv, og jeg har faktisk virkelig glædet mig til at få det her. Virkelig lille pakke det her, men simpelthen så fine skeer det her. Hvis I følger med på min Instagram, så ved I, at jeg altid bruger sådan nogle fine guldskeer i mine kaffe. De er dog noget sådan her i enden, men nu falder jeg altså over dem her, som var ret fine også. De er fra Rise, og den butik ligger faktisk også inde i gågaden i Odense. Så dem glæder jeg mig altså til at bruge, og måske vi skal have fat i nogle flere af dem. Men det var altså de pakker, jeg ville vise jer nu her. Og jeg har lige fået besked fra GLS om, at de har forsøgt at levere en pakke. Så det må så være på vores gamle adresse, de har forsøgt at levere den. Der er simpelthen mange, der stadigvæk sender pakker derind. Virkelig upraktisk, fordi vi kan altså ikke tage imod dem. Men nu er klokken blevet 15, og jeg er faktisk også lige ved at skrive med en mand, der vil komme og kigge på vores gamle sengegavl. Den skal nemlig sælges, så jeg skal egentlig bare lige have skrevet til ham, at han godt kan komme. Og så er jeg faktisk også lige ved at uploade en video til YouTube, så den vil jeg lige komme over og få gjort færdig, så den kan komme ud til jer i dag. Vi afprøver lige den her, selvom vi ikke lige har noget at sætte den fast i rigtigt nu. Så det ligner da, at det falder i god jord. Det tror jeg altså er et hit, den her. Ja.
status for mig, det er altså, at det er blevet meget senere. Vi har været hjemme hos mine forældre og spise aftensmad, og derfor så er vi først lige kommet hjem nu igen. Jeg havde altså ikke lige mit kamera med, men det er jo heller ikke, fordi der er sket sådan det store. Nu skal jeg lige til at lave en oprydning herhjemme, fordi jeg har roder virkelig meget. Så for at vi lige sådan kan holde ud og stå op i morgen, tror jeg, så vil jeg altså lige få styr på det her. Og der er også noget vasketøj, der skal ligge sammen. Så det er altså planen nu her, og Simon han har lige sat noget fodbold på fjernsynet. Så jeg tænker, at når den fodboldkamp er færdig, så er jeg også færdig med lige at få styr på hjemmet. Og så kan jeg lave mig en kop te og sætte mig og slappe lidt af. Så jeg vil egentlig bare se og komme i gang med at få styr på alt det her.